har en tale her, og den hedder Indimellem må man bare gå. Jeg tror, den handler lidt om, når nok er nok. Indimellem må man bare gå, før det er for sent. Før den sidste dråbe af kærlighed er presset ud og erstattet af en bitterhed, mens vi stadig kan huske, at vi elskede engang. At der var dage, hvor man ikke kom ud af sengen, og hvor rodet hår, et krøllet morgenansigt og alle hverdagens små trivialiteter var berigende betragtninger, der bare bragte den elskede lidt tættere på. Fornemmelsen af en ubrydelig tosomhed og den konstante længsel. Jeg elsker dig, som længe ventede og forløsende ord. Men indimellem må man bare gå, før det er for sent. Gå, før man kun ser alt det, der ikke er, og sammenligner størrelsen på en bagdel eller en mave eller en skaldet isse med alt det, der ikke lige er inden for rækkevidde, eller alt det, man kunne få, hvis man ikke lige stod her midt i en kvælning. Man må gå, før det kommer dertil. Eller beslutte sig for at blive en gang for alle, og ikke gæste et imaginært landskab, der får mig Little Pony til at minde om et anden rangs eventyr. Men en gang for alle sige til sig selv, nu er jeg her, og jeg bliver her, og jeg gør alt, hvad jeg kan for at elske det her menneske med alt, hvad der følger med, selvom det langt fra er perfekt. Men indimellem, så er det for sent. Og det begyndte måske med en drøm, en vidunderlig vision om soulmating og familie og samhørighed, eller i en seng, med en krop og et begær og en lidenskab, og så kom hverdagen. Og matchet var ringe, og børnene tog det sidste overskud, og fundamentet var forspinkelt. Eller man drømte om et liv med stokroser i provinsen, og hvidt slør og lysestager for Lene Bjerre, og 20 år senere, så bor man for tæt på naboen. Man ved ikke, hvad man skal snakke om over middagsbordet, og bebrejdelserne styrer agendaen ved den forudsigelige tur til det græske øhav. Og man trækker den, og trækker den, for på søndag kommer børnene, og lige om lidt, så er det jul igen. Og sådan går livet, og gallen står i halsen, til den styrer hele ens væsen og væren og udsigt og indsigt. Og så en dag eksploderer det hele, og man har glemt at tale sammen, at elske sammen, at tilgive og give plads. Så indimellem må man gå, før det er for sent. Gå, mens der stadig sidder fragmenter af hed elskov i porerne, mens det er hovedet, der taler. Og man har en helt klar erindring om, at dette menneske var centrum for alt på et tidspunkt. Et valg. Med stolthed. Gå, mens der er rum for dialog, så alt kan arrangeres i kærlighed. For børnenes skyld, for fællesskabet, for familien, for vennerne, men ikke mindst for en selv. Så intet er tabt, men bare en forlængelse af det, der var. En ny epoke, hvor mor og far husker, at de fik deres børn i kærlighed, og det grundlag kan løfte børnene videre hele resten af livet. Så indimellem må man bare gå, mens man stadig har sin ære i behold, sine værdier og sig selv i kærlighed. Fra bogen 10 taler om kærlighed.